Jeg modtager et barn, der kommer fra Rigshospitalet, som en af mine kollegaer har hentet i transportkuvøse. Han er født på Rigshospitalet 15 uger før forventet termin, og har haft et noget kompliceret forløb med forskellige problemer undervejs. Han er så blevet nu 6 uger gammel og blevet så stabil, så han kan klare at komme herop til os, hvor i Hillerød. Lidt stresset fætter, hva'? Når man er født for tidligt, så skal der ikke så meget til, at man lader sig stresse. Og det at køre i en transportkuvøse, som bumler lidt op og ned, har gjort drengen lidt stresset, så han også undervejs har holdt nogle pauser i sin vejrtrækning og lige skulle hjælpes lidt til at trække vejret ordentligt. Ja, skal jeg holde den her? Han tåler nok ikke at undvære den her. Benjamin ligger med en lille tryne med CPAP, som giver ham ilt igennem næsen. Det har han ligget med, siden han blev født. De første dage har han ligget respirator, og han kan ikke undvære den i mange minutter ad gangen. Han kan. Jo, vel kan det så totalt over den anden. Da jeg skal flytte Benjamin sammen med sygeplejersken over, så vil vi gerne veje ham. Så jeg piller kortveje al vejrtrækningshjælpen fra Benjamin. Så. Tykke bum, du har. Hvor tykke bum, synes du? 1400 lige ud. Ej, hvor godt. Ja. Ja, det er grå løjer. Han viser også med det samme, at det kan han egentlig ikke klare ret længe. Han klarer lige at ligge på vægten lidt, men da jeg tager ham over i sengen igen, hvor han har undværet CPAP'en med 9 minutters tid, så skifter han farve og bliver meget mørkeblå, og hans iltmætning falder. Men det er også fordi, han apnører en lille smule. Ja, du bliver så forskrækket, så hold op og træk vejret. Så. Nu trækker han vejret. Det fortæller mig, at han er en følsom lille dreng med nogle lunger, som er præget lidt af det, vi kalder umodne lunger hos nyfødte, og at han har brug for CPAP og ilt et godt stykke tid endnu. Når jeg modtager sådan et barn, så føler jeg en stor respekt for individet. Og også at man kan sige det fjollet, så snakker jeg også altid lidt til dem. Man kan også se, at det egentlig bekommer ham rigtig vel. Han falder hurtigt til ro, lægger sig ned og putter sig helt ned under dynen. Han lægger ligesom armen op over øjnene for at skærme sig selv lidt, og man kan se, at hans hjerteaktion falder, og han falder helt til ro. Ja, så tyvter du lidt på tommelfingeren. Det mangler bedre. Ja, så smider jeg sådan dynen. Super.